Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Skechers. Her har vi fat i en super fed model til at træne i. Den er en rigtig god løbesko, der hedder Go Run Ride, og den kan bruges både til at løbe i, men kan selvfølgelig også bruges til almindelig fitness og ellers også bare til at gå i. Den er lavet i den her flotte turkise lyserblå farve med de limegrønne i. Snørebåndene er lyserblå, og de kan justeres efter fodens bredde, men der medfølger altså også hvide snørebånd, så man vil have den lidt mere dæmpet. Skoen her vejer næsten ingenting, så den er altså fantastisk at løbe i, og den har nogle enormt bløde og fleksible såler. Den er god stabil her på siden, og når man løber i den, så lander man på midtfoden, i stedet for at lande på hælen. Dermed undgår man de hårde stød, der kommer op igennem hælen, så man skåner altså både ryg og knæ og hæl og led ved at løbe i den her. Lille hul her bag i hælen, så den er nemt lige at trække på. Og så er der aftale i indlægssåler. Skoen kan vaskes 30 grader skåneprogram, og så skal der lige nævnes, at den er stor i størrelsen. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.